super koncept til en film, hvis jeg ja, må sige det. det. er et godt tænkt, Fordi praktisk. at den indebærer et år rigtig mange badesener og Lasse, han er tosset med badescener. Med unge drenge. Ja, de skal, være sådan, de skal have de her overkroppe, sådan lidt præbubertære overkroppe, ikke? Øh, det, det, er sådan... Og så godt lige og gerne lige knappet op, ikke?